Min historie med GOG er, at jeg som 7-årig flyttede hertil. Min far han var træner i GOG, og derfra der udmundede sig i, at vi flyttede herned. Og jeg startede som lille puslingespiller. Og derfra så spillede jeg, indtil jeg var 16 år. Og så begyndte jeg så småt at blive håndboldtræner. Kære Mathias, tusind tak for alle de mange timer, du har lagt i GOG. Tak for den store indsats, du har gjort over for alle de unge. Først igennem dine år som ungdomstræner, som indpisker, som motivator, som resultatskaber for alle ungdomsholdene. Og her på de seneste år, også på ligaholdet med din rolle som assistenttræner. Et tak til en ægte gokker, der har gjort utrolig meget for klubben og for mange mennesker. Her iblandt mig. Du er en fantastisk træner, og det tror jeg ikke, nogen er i tvivl om. Hvis man er det, skal man jo bare kigge på holdkortet og se, hvor mange spillere, der har været igennem din håndboldopdragelse. Der er ingen tvivl om, at du har dit store ansvar for, at talentudviklingen i GOG har været så fantastisk, som den har, og vi har fået det ene fantastiske produkt efter det andet op på ligaholdet, som vi har kunnet bruge til at vinde medaljer. Det har du din store ære i. Jamen, GOG, det betyder rigtig meget for mig. Det har været stedet, hvor jeg er vokset op. Det har været et sted, som det har givet mig utrolig mange ting. En masse minder, en masse fællesskab med de drenge, som jeg har trænet gennem tiden. Så når alt kommer til alt, så har godt nok været min anden familie. Det er du også fantastisk menneske, som har lært os unge, lidt spørgfokale, som du plejer at kalde os. Hvad det kræver at blive en håndboldspiller, og hvad det skal til. Tusind tak for den tid, du har været her. Tusind tak for din indsats. Og jeg vil ikke sige farvel, men jeg vil sige på gensyn, fordi vi ses forhåbentlig igen her i GOG. Held og lykke fremover. Man lærer om fællesskabet. Man lærer, at sammen så kan man opnå nogle ting, som man ikke kan alene.